Godmorgen, godmorgen. Jeg har simpelthen det fedeste morgenlook. Det er simpelthen så skønt at kunne hvile i det. Jeg synes, der er så meget, nu skal vi se så godt ud, og vi skal fjerne det ene og det andet, når vi viser os på sociale medier. Det er alle de idealbilleder, som simpelthen slår så meget bund ud af mange mennesker, for der er præstationsangst, der er mange sidder hjemme i sofaen og har det rigtig, rigtig skidt over, at der måske ikke er så mange likes på deres opslag, de synes, de ser fede ud, og men de vejer 38 kilo, og jeg synes, der er simpelthen så mange... der er sgu for meget i omløb med, at jamen, du skal se perfekt ud. En perfekt, hvad fanden er perfekt? Jeg er virkelig, virkelig i strid med det. For det her, det er jo et perfekt morgenbillede. Det er jo simpelthen så autentisk, som noget kan være. Jeg kan ikke blive mere perfekt morgensmuk. Og det er det der med at kunne hvile lidt i os selv, og... altså al den her selvudvikling og SoMe, og jeg synes, det er sådan lidt spøjst med, der er rigtig mange, som ikke rigtig har lyst til at være dem, stå i dem, de ønsker at være, og for de føler ikke rigtigt, at de passer ind. Men har du det også sådan? Føler du også, at du ikke passer ind, eller du ikke lige helt kan vise, hvem du er alle steder, og ja, står du lidt sådan bag livstæppet, bag scenen, eller står du på scenen? Står du på scenen, men føler, at der godt kunne være mere lys, oplyst flere scener i dit liv, jamen så er det, at du skal være rigtig, rigtig nysgerrig på at gå ind i det lys. Jeg har selv i mange år stået backstage i mit eget liv. Jeg har sådan passet mig ind alle steder og holdt mig selv nede, gemt mig selv, skjult mig selv og været den søde, glade pige, kvinde. Og det er jeg skam også. Den store forskel er nu, at jeg står selv på min livsscene. Jeg står selv og er glad og er den, jeg er. Og kan jeg arbejde på mere? Yes, der er der flere lys, jeg kan få tændt på min scene nu. For hvis alt var tændt, jamen så var life complete. Og jeg synes jo, livet, det er jo skønt, og det er jo langt. Hvor mange siger, det er kort. Nej, jeg synes faktisk, at det er noget fint at gå og sige, at livet er kort. Fordi der er altså 365 dage på et år, og der er 24 timer i døgnet, og vi lever mange år, og vi har levet mange år. Så det handler jo også om at nyde det liv, vi har. Og ja, der er rigtig meget i tale om, at lev nu det bedste liv, lev det bedste nu, og få det bedste ud af livet. Og ja, selvfølgelig skal vi have det bedste ud af livet. Selvfølgelig skal vi det. Men hvad der er det bedste for dig, og det bedste for mig, jamen der er jo mange scener i det. Det vigtigste for mig i det her liv, det er, at jeg ikke føler, at jeg går og gemmer mig selv, og ikke skjuler mig selv. Det har jeg gjort i for mange år. Det gør simpelthen for ondt. Og nu er jeg endelig kommet ud på min livsscene. Jeg har endelig taget skridtene ud. Nu står jeg der. Nu står jeg der. Og jeg har fundet en metode ved at gå fra backstage til frontstage i mit eget liv. Det er simpelthen med, og vi kan ikke tænke os til det. Jeg kan ikke tænke mig til det. Jeg bliver nødt til at gøre det. Så er der et eller andet, jeg gerne vil have gjort i mit liv, jamen så bliver jeg jo nødt til at gå fra backstage og så frontstage, og så tage det, det, leve det. Jeg kan ikke øve mig på noget bag scenen. Jeg skal øve mig på scenen, livsscenen. Og ja, vi har jo alle sammen masser af scener. Hvis folk de spørger, hvem jeg er, jamen hvilken scene vil du have? Altså, for vi er jo alle... Vi er jo så mange scener. Spørger jeg en, jeg møder på min vej, jamen hvem er du? Jamen han, hun. Altså det er jo et kæmpe spørgsmål. Det er jo et kæmpe spørgsmål. Så er det sådan, at du går og føler lidt, at du skjuler lidt for meget, eller ja, at du godt kunne tænke dig at stå lidt mere i den, du er, det du ønsker, og ja, så kan jeg hjælpe dig hele vejen fra backstage til frontstage i dit liv. Det er sådan, at jeg til næste år begynder at lave forløb med
Ja, jeg har det sådan lidt, jeg vil have forløb med 20 deltagere, hvor vi alle sammen, ja, mødes, får nogle opgaver fra gang til gang. Jeg laver et forløb, hvor vi simpelthen kan øve os i at komme fra backstage til frontstage i vores eget liv. Har du punkter i dit liv, hvor du tænker, det kunne jeg godt tænke mig lige at øve lidt på? Skal du til jobsamtale? Vil du være en bedre kæreste? Vil du ud og finde en kæreste? Vil du, vil du øve dig i at sige din ærlige mening om nogle situationer? Vil du øve dig i at sætte nogle grænser? Alle mulige ting, som du har i dit liv, som du tænker, jeg burde også gøre med, hvordan er det, jeg lige kommer derhen og sådan noget. Ræk ud efter mig. Jeg er ved at få flettet nogle forløb i gang, og der er simpelthen 20 på holdet af gangen, og så får vi simpelthen trænet, hvordan vi kan komme fra backstage til frontstage i vores eget liv. Vi har alle sammen områder, vi vil øve os i. Og så er det så meningen, at vi kan lyse på hinanden. Du kommer på scenen, og så lyser vi på dig. Og så kommer den næste på scenen, og så lyser vi på dig. Og så kommer den næste på scenen, og så lyser vi på dig. Så det med ligesom at komme ud med noget, som vi går og skjuler, gemmer, eller ud med noget, som vi også har brug for at få trænet, øvet, jamen så er det livsscenen. Livsscenen, der er noget for dig. Følg med her på siden. Følg med, når jeg åbner op for min total fede hold. Jeg kommer til at starte. De er allerede til stede. De skal lige frem i fysisk form. Men det bliver simpelthen et forløb, hvor vi kommer fra backstage, eller hvor du kommer fra backstage til frontstage i dit liv. Hvad end du har af udfordringer, hvad du gemmer, hvad du skjuler, som du ønsker at få frem, så kan jeg hjælpe dig med mine metoder. Jeg tror på, at når vi mødes i en dejlig gruppe mennesker, som alle ønsker at lyse på hinanden, og også blive lyst på, jamen så har vi det mest fantastiske fundament på livsscenen til at gøre en kæmpe forskel for os selv og for hinanden. Følg med, følg med, følg med, og jeg hjælper jer hele vejen, og jeg hjælper dig hele vejen. Tak for jer.